Nej, poppelfugl, den har jeg helt andet mønster. På bagsiden? Den minder mere om den, der er den hvide anaran. Okay. Som har sådan mere mønster. Okay. Men størrelsesmæssigt er den jo lidt mindre, ikke? Poppelsommerfuglen er jo større end... Ja, den er lidt mindre. Ja, den der er lidt mindre. Men poppelsommerfuglen har heller ikke det der blå. Nej, det ved jeg godt. Det var bagsiden, jeg tænkte på. Ja.